Nu, der kan vi mod gadefest. Nu skal vi til Esbjerg, det er aller sidste gadefest på hele turen, og det glæder vi os sindssygt meget til. Det bliver vildt. Det plejer altid at være den fedeste. Og det tror vi stærkt på, at det bliver den her gang også. Så vi vil rulle mod Esbjerg nu. Det gør vi. Er det jo til spille, hvad? Nej, det er mit kæste tema. Er det godt, eller hvad? Spiser du kan? Bertil, han er meget bedst til finger. Ja, de er sådan, han er bedst til tak. Jeg har den på. Så har vi ens, tror jeg. Ja, det er sådan lidt. Jeg synes, det er koldt, eller hvad? Samme sjæl. Skal jeg have tasken med, Tørkel? Jo. Årh, shit, det er sådan to tasker. Hvad med jer, mennesker, du vil have? Skal jeg lige lave noget nyt klip til? Åh, kineser i bilen, altså. Ja, jeg skal have det der lille klip, hvor jeg snakker. Det skal, ja. Det skal jeg have. Der er sgu mest til kines. Hvad var det? Nej, nej, der er sgu mere til kinepist. Der er sgu mere til kinepist. Nej, det er rigtigt. Jeg elsker, når han siger det. Er I klar? Nej. Der er sgu mest til kinepis, du. Nej, ja, altså til inde på spillestedet. Tobakken i Esbjerg. Nå, ja. Gider du ikke godt lade være med at spille? Prøv, du skal ikke filme uden at få tilladelse. Du skal ikke filme uden at få tilladelse. Okay, nu går du helt tabt. Okay. Nu synes jeg lige, du er voldsom nok. Til Esbjerg. Eller over til Esbjerg, og... Hvad skal vi lige her, Mikael? Det ved jeg ikke, vi er bare med. Vi er bare med. Ej, vi skal være sammen med vores far. Vi er på familietur. To brødre. Familietur. Og ham. Hej, jeg har vores far. Og så har der er faktisk en anden bror. Han er far til tre på den her tur. Vi har også en storebror, der han er bare en del ældre. Han er bare over. Jeg er også far til Malte. Du far? Nå, er Malte. Der er også en fra Night Moves, han hedder Malte. Så han er det er far til fire vi har her. Hvorfor? Det er far. Han er også. I Vejle, ikke? Han er far til Hoffe. Så han hedder Hoffe. Han er far til Alexander Brown. Alexander Hoffe. Jeg bare går og spørger. Jeg har det faktisk ikke så godt. Jeg har noget gennem snak med ham. Hallo, Blank. Jeg synes, du ikke ringer med mig i dag. Jo. Kan du det? Ja. Er den aftalt? Lige der. Ham. Ja. Er I med på den?
Så jeg vil også godt gøre noget, jeg ikke har gjort på de andre gadefester, okay? Jeg vil gerne spille den absolut første plade, jeg nogensinde har været med til at lave. Er I klar på at høre det? Okay, det lyder sådan her. Okay, vi siger med derude, så hele vejen ned i gulvet. Hænderne i vejret, og så går til den tøj, der ikke er der. Come on, put them up, put them up. Skub til tæer. Lad mig se, hvordan du skub til tæer. Skub. Those legs are big.